25. april var der generalforsamling i repræsentantskabet i HK MidtVest i Holstebro. Her talte formand Karin Østerby blandt andet om, at vi skal blive længere på arbejdsmarkedet. Hvis vi skal blive på arbejdsmarkedet, så er det altså vigtigt, at vi tager diskussionen, om der er et arbejdsmarked for os som seniorer. Der skal være en form for fleksibilitet for den enkelte og fortsat kompetenceudvikling, så ældre kolleger kan bevare deres kompetence, indtil de er langt op i 60'erne. Efter generalforsamlingen gav politisk rådgiver Peter James Stark sit bud på fremtidens arbejdsmarked. Der kommer en nye typer og nye former for virksomhed, som gør, altså vi har jo selv hørt det, altså vi har hørt det masser af gange. Airbnb er verdens største hotelkæde uden at eje det eneste hotel. Uber er verdens største taxafirma uden at eje det eneste taxa. Altså det er jo den der måde, at økonomien bliver indrettet på, som er meget anderledes. Og det er primært på grund af den her. Altså at man meget nemmere kan forbinde folk via en mobiltelefon. Det er det, der gør, at økonomien og samfundet bliver anderledes med nogle af de her typer virksomheder. Men hvad skal man så kunne i fremtiden? Ikke overraskende, så de færdigheder, som kræver menneskelig interaktion, altså at man snakker med sine medmennesker, altså kunne intuitivt forstå hinanden, yde service på en menneskelig måde, det vil det være behov for, altså kompleks problemløsning, forhandling, service, beslutningstagen, kreativitet. De ting vil der være behov for, mens der vil være meget mindre behov for de rutineprægede ting.